Jeg hedder Lena Munk, og jeg er organisationskonsulent. Et af de emner, som jeg arbejder meget med og har fokus på, det er teamsamarbejde. Det vil sige, det er udvikling af teams, af grupper, af ledergrupper, af projektgrupper. Grupper, der har behov for at styrke deres kommunikation og samarbejde, eller bare blive klogere på det. Blive klogere på, hvad er det, vi gør, når deres samarbejde fungerer. Et af de værktøjer, jeg bruger, når jeg arbejder med teams, det er fårehyrtning. Jeg har 60 får i en landsby, der hedder Pederstrup, ude ved Ballerup. Og der har jeg mulighed for at tage teams ud og i praksis lade dem samarbejde og på den måde have en anledning og en mulighed til at tale om samarbejdet, mens det foregår. Jeg synes, det har været spændende, og det har været lærerigt omkring samarbejde og teambuilding. Det synes jeg har været meget stort. Jeg kan helt klart tage med mig, hvor væsentlig forberedelse er til en opgave. Dels hvad det går ud på, hvad målet er, og hvorledes man kommunikerer undervejs, og hvem der skal gøre hvad. Det, der sker, når vi arbejder med får, som jo er levende dyr, det er, at det bliver så virkeligt. Det vil sige, at de følelser, der kommer i spil, de tanker, vi gør os, den snak, vi får, den bliver ægte. Og det giver et rigtig godt udgangspunkt for at snakke om vores samarbejde, og også på den måde drage paralleller tilbage til arbejdspladsen. Yeah.